Hej så alle sammen. I dag der skal jeg til Australien, og jeg glæder mig sindssygt meget. Så det der skal ske nu er, at jeg lige skal pakke færdig og få noget tøj på, og ellers så skal vi bare afsted mod lufthavnen. Lige nu så sidder jeg ved flyveren, og vi er simpelthen på vej til London nu. Jeg har allerede sagt farvel til mine forældre og leveret bagage og sådan noget. Og jeg har også mødt Clara, den danske pige, som skal til Melbourne. Så vi er lige kommet ud af flyet, og vi skal skynde os videre, fordi at vi skal til terminal 3. Og vi er lige nu i terminal 5. Og vi har kun sådan 2 timer her i Heathrow Lufthavn, så vi skal i hvert fald finde en bus eller metro, som kan få os derhen. Jeg er lige kommet ned fra flyveren, og vi er lige nu i Hongkong, men vi er rigtig sultne, så vi prøver at finde noget at spise, og så har vi været så heldige at finde en McDonald's, men der er sindssygt lang kø, og jeg ved ikke helt, hvad jeg skal have. Der er sådan nogle søde bamser, man kan få, men det er ikke til at vide nu, og Clara, hun er lige gået på toilettet eller noget. Jeg ved faktisk ikke lige, hvor hun er smuttet hen, men vi skal ikke med samme fly nu. Hun skal til Melbourne, og jeg skal til Sydney, så hun skal afsted tidligere end mig. Hej Clara! Jeg er lige ankommet til Sydney, og jeg har vildt sommerfugl i maven for at møde min værtsfamilie lige om lidt. Altså, det er så surrealistisk. Jeg kan slet ikke forstå det, for nu har jeg altså rejst i sådan over 2 dage. Gigi just arrived. Gigi, can you? This is Here we go. this is the hot family. And that's the volunteers. With Gigi. With Gigi. Should have waved. And that's it. Thank you.